Jorden og Niels Fuglehave i Ora skriver, tak for en fantastisk dag. Jorden og Niels' bryllup den 7.07. Og der blev samlet ind i en afklippet sokketog. Og musikønsket er, da hønsehuset brændte. Den kommer her med Eddie Carstensen. Carstensen gav os, da hønsehuset brændte, og det var en tak fra gæsterne ved Jorden og Niels' bryllup den 7.07.2007. Altså en rigtig, rigtig magisk dato. Tillykke med det.